sin trailer, mens bassen pumper. Hvad skal vi misse? Vi vil lave kub og karamel. Ja. Hvad er der udover? Hvad er det, Jens Bøfhus. Jens Bøfhus. Ja, Jens Bøfhus. Det er det, vi godt kan lide. Bowling. Bowling. Med distorpølse. Bones. Bones. Ja, men det er Ufo og Jeppe, som har lavet op med håret. Og hver dag har de lavet op med håret. Her ved siden af mig, der sidder en anden MC, som hedder Michael Christiansen. Han er rigtig sjov. Det er især godt kan lide ved de her rapper, det er, at de bare kan freestyle. Hvis man bare giver dem et emne, så tager de den bare derfra og kan køre et halvt minut. Prøv at se det her. Persillesovs. Og kartofler. Man siger, at der ikke findes et rim på det, men det gør Mark Knopfler. Og det er fint nok, fordi man kan spise det til friske frikadeller. Det lavede jeg forgårs, ikke ned i min kælder, men op i mit køkken. Sammen med min knægt, det var ret tæt på lykken. Det var super god stil, og jeg kunne være glad, fordi at min kæreste, hun kom hjem med remoulade. Oh. Ja, og Tobias Dybvad. Yep. Blandt andet kendt fra smasker hits som Smølfe-sangen. Rævesovsen. Hvordan endte det med at hedde det? Jeg tror faktisk, det var dig, der var ret forelsket i ordet, ja. Rævesovs. Det er fordi, det er noget med ræv, og så spiser man det med laks, og det lyder lidt som røv. Ja. Og det er jo satire, vi laver. Røv. Det er sjovt. Nu er I jo fire, der skal blive enige. Hvem er chefen i det her foretagende? Det er mig. Det er mig. Det er dem. Jeg synes ikke, vi har nogen chef rigtig. Jeg synes, vi lytter til hinandens synspunkter. Og så siger man i gang imellem, det kan ikke bruges slet det. Og så starter vi derfra. Altså, du er blandt andet lige blevet stemt entydigt ned her tidligere på formiddagen. Ja. Jeg bliver altid stemt ned her på formiddagen, fordi jeg åbenbart ikke ved så meget om musikprogrammer. Jeg skal lave sådan en, så den der ding, du kopierer den der ding. Så kling, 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 og så til sidst. Ja. Det er sgu da meget godt. Jeg vil putte midt i en musikspor. Okay. Og så mig og MC står meget for teksten, ikke? Og så står de meget for musikken, og så laver vi det, som vi er bedst til, som Danske Bank. Der vil jeg gerne, du skulle gøre, at du lavede autotunede på fire, og så bouncede den. Jeg skal lave sådan en. Så klar til kompressoren, ikke? Ufo og Jeppe, har det givet problemer i hiphop-miljøet? I har jo blandt andet lavet en hiphop-satire. Har I fået ballade for det derhjemme? Dengang, at tjenesten her, de lavede op med håret parodi, der var jeg fandme pest, mand. Der var jeg virkelig, altså, der ringede jeg rundt til folk, ikke, og så skulle de findes og sådan noget. Ej, hvad hedder det, det burde man kunne tage, ikke? Jo. Altså, det er jo også kun, hvis det har været noget musik, der ligesom er blevet stort og haft succes og vel lavet, at det når et niveau, hvor vi gider pille ved det overhovedet, ikke? Så altså, det er jo egentlig er det bare lidt en cadeau til alle dem, vi tager ind i rævehulen og river rundt ved nakkehårene. For er der noget musik eller nogle genre, der ligger mere op til selv at blive parodieret? Altså, en Nephew var jo meget oplagt, fordi de netop er så karakteristiske i deres lyd og sangunivers, hvis man kan sige det sådan. Altså, det er helt underligt, at der ikke er nogen, der har lavet en Nephew-parodi før, i virkeligheden, synes jeg. Hvem er I så mest bange for at få tæsk af nu? Er det Rasmus Seebach eller Simon Kvam? Ej, jeg tror, at Simon Kvam er sådan en lille farlig en, ikke? Der ikke han niver og kan springe direkte i stroben, som den der dræberkanin der fra Monty Python. Ja. Og Søren Rasted, han griner os ihjel. Ja. Det er fordi, vi laver snart et nummer med hej matematik. Yeah. Ja. Men kan I fortælle lidt om jeres nye nummer? Det er det er en det er jo som Tobias siger en high matematik parodi. En meget simpel præmis egentlig, at lave et nummer, der handler om at lave et nummer, så man kan tage ud til provinsen og tjene en masse penge. MC bor i Hvidovre og Ufo bor i Svendborg. Så det er mest os, der har lavet den sang. Ja. Hey, vi har koner og kærester. Monogami. Yep. For the lord. Gider vi ikke høre på. Det man kan sige, det er, at vi laver noget sjovt med provinsen, og er der nogen, der er meget i provinsen, så er det også. Jeg tror, vi er mere provinsen end folk i Viborg, for eksempel. Prøv at spørge Jeppe, om han har været meget i provinsen på det seneste og synge Skub til taget. Ja. Det er rigtigt. Prøv at spørge Tobias Dybvad, han har tit kørt til Vejle. Jeg skal faktisk til Vejle om en time.
Prøv at spørge Uffe, om han bor i Svendborg. Hell yeah. Vi elsker provinsen og Cuba Caramel. Og vi elsker folk, der siger, prøv at smage den her drink. Smager den ikke som skumbananer? Kan I høre den? Det er den nye ringetone. Cuba Caramel, Cuba Caramel, Cuba Caramel, Cuba Caramel. Danser med drengejam. Er det sjovt, at det er et horn? Altså bare, det er bare et andet horn, ikke? Altså, som det ligger. Altså, jeg tror, man skal kunne genkende referencen til hornet, men samtidig skal det ikke være det samme horn. Er det ikke for det? Så skulle det være det der mere? Mm. Det kunne være sagtens. Eller det der? Ja, det er sådan lidt mere nederen horn. Ja. Og det er meget sjovt. Og det er sådan et botthorn. Vi leder efter et nederen horn. Det er manuelt horn. Fandme svært at finde, du. Ja. Finde et, der er mere nederen end... En high mathematics. Der var den. Der! Så lige det der. Et nederenhorn kan faktisk høre i musikken der også. Kan man høre, der er lidt forskellige nederenhorn, vi har fundet. Ved at søge på nederenhorn inde på yahoo.com. Det er ikke lige det, jeg havde regnet med, men det er okay. Det er fint. Det er så meget. Man lige kunne pille lidt ved det der. Det lå lidt rytmisk måske. Cuba Caramel. Danser med drengejam. Jensens Bøfhus. Jensens Bøfhus. Hvem er håndbold?